deroppe. Okay. Jamen... jamen, det her træk, der skal man bevæge benene rimelig hurtigt, så det kan godt tage lidt tid at lære. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det hedder, men det har et eller andet navn. Men man svinger begge ben rundt om, og det ene ben to gange. Så det ser sådan her ud. Skal jeg blive ved? Hvad er det svære ved at lave det her? Jamen det er svært at... Okay, nu skal jeg prøve at forklare det, men man skal have højre fod over, eller venstre, hvis man er venstre fod. Og så i det, man har den lige over bolden, så springer man, sådan så man hænger i luften, mens man laver resten af bevægelsen. Så jeg hopper nu, og så får man den rundt. Ja, okay, jeg kommer bare. Ja, du kører bare. Nej. Prøv lige at blive ved med at filme, fordi så prøver lige at forse. Hvordan er det her noget, du holder ved lige? Jamen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.